prøver at stoppe det. Der er virkelig gang i den. Politiet bakker ind folk. Altså i mindretal. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kommer voldsomt til skade, men politiet bakker os ind i folk. Jeg håber, at alle er nogenlunde okay. Der er altså rigtig høj stemning nu, fordi